Om kort tid skal der træffes afgørelse om den nye metrolinje M5 i København. Man overvejer blandt andet at føre metroen via en højbane igennem området Margrethehånds grønne bynatur. Men hvordan har tilvalget af en højbane frem for en tunnelløsning påvirket de miljøer, som allerede nu bliver gennemskåret af en metro? Metrolinje M1 stod klar i 2002 og kører igennem Ørestad som højbane i form af henholdsvis en dæmning og en viadukt. Her burde der have været god tid til at etablere nogle gode byrum for beboerne, men det er ikke lykkedes, og områderne langs højbanen bruges til massetransport og fungerer ikke som miljøer, hvor der tages ophold. Opdelingen af det østlige Amager føles massiv langs metrolinje M2. Dæmningsløsningen skaber en barriereeffekt for folk, der færdes i området, og bidrager ikke positivt til byen. I erkendelse af, at der er truffet en forkert beslutning om ikke at føre metroen under jorden, er der afsat penge til at undersøge muligheden for at tildække dele af strækningen i et forsøg på at kunne skabe bedre trivsel langs metroen. Nordhavnslinjen M4 åbnede i 2020, og her har man kunne høste erfaringer fra tidligere. Tilvalget af en højbaneløsning har dog allerede nu betydet, at man har været nødt til at etablere en række installationer under metroen for at imødekomme den utryghed, som miljøet under højbanen tilfører bydelen. Generelt rejser spørgsmålet sig om, hvorvidt vi skal fortsætte med at opføre metro som højbaner i fremtidens København. Det burde være et nemt valg. Metroen skal under jorden.